Velkommen til mit træf. I dag der holder vi træf på min gården. Eller det er faktisk ikke et træf, det er en sammenkomst, fordi hvis det er træf, så er det ulovligt. Ja, og find det. Er det det? Så det er en sammenkomst, for så kan politiet gøre en skid. Så det er bare en sammenkomst for en masse bøsser i BMW, der ikke har fundet ud af, at japs, det er faktisk er federe. Hvorfor fanden har du så BMW træf da? Ja, fordi det skulle være lort. Jeg er bøsse. Jeg samler på rust herude, så derfor har vi inviteret en masse BMW'er, som du kan se, der er rust overalt. Nå. Det er lige det, jeg kan sige. Hvor er Mikkel Dueng henne? Jeg skal snakke med Mikkel Dueng. Jeg har fået at vide, at jeg skal interviewe Danmarks bedste drifter. Hallo, den der mikrofon, den er slet ikke værdig til Dueng. Den er slet ikke. Jamen, vi har ikke lige større. Vi har ikke... Kan jeg ikke nå den kølen her, fars? Hallo, prøv lige, jeg... Nu er vi sgu gået double up på udstyr, mand. Jeg kan ikke finde ham, mand. Hvor er Mads henne? Har du set Mads? Ja, han har omlæst en bil, tror jeg. Nå, for fanden. Hallo! Kom her! Jeg skal lige snakke med dig. Jeg skal bare lige vide, hvordan det er velvidende om, at Mikkel Dueng, han er bedre til at drifte end dig. Altså, driftkongen Mikkel Dueng. Jamen, er også bedre end de JD drifting? Hvorfor interviewer du mig? Jeg kan ikke engang drift. Jeg har da også snakket med JD. Nå. Jeg spurgte dem, om jeg ikke skulle køre rundt om rundkørslen i stedet for igennem. Nå, med motorcykel der? Ja, ja. Ja, det er ikke så sejt. Hvad hedder det? Nå, men Dueng, han er jo bare Danmarks bedste, faktisk. Jamen, er han ikke det? Gadedrifter. Det er efter Snap Nation stoppet med at drifte på gaden, så har Dueng overtaget pladsen. På bane, på vejen, på jord. Han er ligeglad. Er det tæt? Hvor er ham der med, med de mange evner? Altså Dueng? Ja. Ja, jeg står ned til venstre. Ja. Det er sjovt, vi skal på interview verdens bedste drifter. Nej, han er selvfølgelig aldrig smart. Jeg har ingen kommentar. Nå. Hvordan var det sidste gang, da du prøvede at lave en 360'er, da du kun snor 180? Det kørte bare baglands. Ja, jeg kørte fra jer baglands. Du prøvede faktisk ikke at lave en 360'er. Nej, jeg røg rundt. Ja. Det er ikke godt nok til European Driftmasters. Så må du sgu lige, det med det næste år. Ingen kommentar. No. Han er godt nok kedelig i interview. Vi prøver at finde nogle andre. A few moments later. Den her, den får så en remouladeklat ud af fem, fordi det er tre kofanger, der er sat sammen. Det giver en remouladeklat. Det er også LG. Ja, det er ikke så sejt. Her der har vi en forvokset, rimelig høj 46. Hvorfor er den så høj? Det har det aldrig været før. Den er jo højere end fabrikken. Vi prøver at gå videre. Jamen, det er sådan en afsnit ligesom MTV Cribs, så anmelder vi alting. Hvad vil du gerne sige til Snap Nation-træffet? Hvordan er det så at holde træf her? Jamen, det er egentlig fint nok. Det er jo egentlig ikke et træf, det er kun en sammenkomst. Nå, er det for, man ikke skal anmelde det til politiet? Ja. Okay, så det er kun en vej til only. Du har fået en beskidt trøje på. Den skal vaskes, hvis det der det skal gå af. Ja. Det er bare det, du ved det. Okay. Hvad kan den der? Den kan... Det er noget med, hvis man snuser sin bil på, så kan man se ens newtonmeter. Er det sådan en brænderfelt? Ja, ja. Så måler den, hvor hurtigt du laver brænder, og så kan du se newtonmeterne. Nå. Jeg må sgu ikke mange tilbage, Emil. Det er nok lige meget til mig på den. Vi prøver at anmelde ham den store herover. Ja. Yep. Der er ikke noget spændende. Skal vi op og pisse, siger du? Det kan vi sgu ikke anmelde. Jeg skal da ikke holde det. Så finder du pisse og gør det. Jeg skal da ud og pisse. Jeg gider ikke finde det. Jeg holder. Prøv lige at tage på den der fartmåler, hvor hurtigt han pisser. Vi er nødt til at snakke med ham, mens han pisser. Denne her kan vi give et remouladeklatter. Hvor er ham med kameraet? Prøv at høre, denne her, det virker. Det ligner noget, der er malet, og når man åbner her, bup, så kan man ikke se, at han er snydt. Han har jo ikke sparet på det. Der er folie i falserne. It was at this moment that he knew. He fucked up. Oi! Fuck dig! Oi! Var det på film? Var det på film? Det var ham! Nul remouladeklatter! Det kan godt være, at vi lige var blevet uvenner der, hvis det var min bil. Det er bare, hvis du skal ramme bil, så tag lige nogle af de der, der er bukket, ikke? Ikke den der, der skal. Ja, men nej. Den er ikke låst. Du skal bare trække lidt hår. Det binder lidt. Det er godt justeret. Det er, når den står på luft, så bliver karossen sig. Altså, dækkene er mørn, han har ikke råd til ny. Der er tus på dæk. Ej, væk med den. Halv remouladeklat. Det er sådan lidt mere tøsevogn. Motorsport har reddet mange unge fra idræt. Ja. Motorsport har i hvert fald ikke reddet nogen fra stofmisbrug, lad os sige det sådan. Jeg ævler dig. Jeg aner ikke, hvad jeg snakker om. Så er der den her, der kan I se, den har store intercooler. Store rør. Men den slår så meget rundt og laver så mange ukontrollerede donuts, så den får to remouladeklatter. Ja, resten her, der går vi vist bare videre igen, for det er sgu bare ren og skær hjernen lort, mand. Puha. Må vi godt lige stille dig et spørgsmål? Er din dæk lovlig? Ja.
Hvorfor? Fyrs 3. Er der en skidt i lovlig, mand? Skal vi tjekke? Må vi lige spørge dig om noget? Ja! Dine dæk, er de lovlige? Ja, ja. Hvorfor? De er kun 20 år gamle, mand. Ja, det går nok. Hvorfor er de lovlige? Ja, ja. De, der er der mønster på. Er der noget, vi skal kigge på? Ja, jeg kigger bare. 7 år, han har ikke brændt dem af endnu. Imponerende. Må jeg spørge dig om noget? Ja, hvad så? Dine dæk, er de lovlige? Ja, de er nedslidt i hvert fald. Men det er sådan, det skal være. Arh, de stikker lidt bagved. Sådan det er bedst. Det er sgu, det er sådan, det er bedst. Dine dæk, er de lovlige? Ja. Hvorfor? Fordi det er nok en god idé. Alle lovlige? Det er ikke sikkert, de er lovlige, når vi kører fra. Perfekt. Der var den. Det er kraft, det er sådan, det skal lyde. Dine dæk, er de lovlige? Helt lovlige. Hvorfor? Fordi jeg ikke har været inde og kåbe dem af endnu. Der var den sgu! Hold da kæft! Prøv lige at se en vogn, der kommer der, mand! Ui, ægte vogn, ægte vogn! Må jeg spørge dig andre? Ja. Dine dæk, er de lovlige? Ja, det er de. Hvorfor? Ja, det skal man jo. Ja, det er nok godt lige. Men den her, der synes jeg sgu, det er okay. Det er vel ikke lovligt, når du kører fra? Dine dæk, er de lovlige? Ja, det er de. Hvad synes I tjekker? Ja. Er de lovlige, når du kører fra igen? Ja, desværre. Det var sat. Nå, fed bil, fed bil. Men dækkene her, er de lovlige? Det kommer an, hvem du spørger. Hvis jeg tjekker dem, er de så lovlige? Det er de nok ikke, nej. Er de... Brænder du dem af i dag? Nej, det gør jeg heller ikke. Jeg skal også hjem igen. Det var sandt. Det var sandt. Jeg har hentet en, der er gået i stykker på vejen herned, så må vi jo tage resten med hjem. Nej, det er derfor, der er fuld bil. Det er derfor, der er fuld bil, ja. Nå, nå. Jamen, fed bil. Godt træf. Det var sgu det. Var det det? Det var ligesom om, der er tomt. Hæft, nogle kedelige typer. Ja. Hvorfor er der ikke flere? Ja, det er sgu da fordi, det er Snip Nation, vi er da langt ude på Lars Tønskis marker, men prøv at se. Så der er jo ikke... sgu da ikke nogen, der har tid eller penge til at køre hele vejen herud, mand. Holder party med mi gang og dem med kusher med noget rum. Ringer til dine damer, dem og siger, at de skal komme. Har en player ved min side, som er blevet frikendt fra sin dom. Som vildere en brud i din villa, nu der muler i vores slum. Jeg kan lide, hvordan du gør det, lige præcis ligesom du gør det. Jeg kan lide, hvordan du gør det, lige præcis ligesom du gør det. Jeg kan lide, hvordan du gør det, lige præcis ligesom du gør det. Jeg kan lide, hvordan du gør det, lige præcis ligesom du gør det. Hurtig fade og tag en douche ind i bilen, så vi kørende. Finesser som Vinicius, den er livsstil og forførende. Turbulente tider, djævlen visker mig i ørene. Jeg kan lide, hvordan du gør det, ingen falder ned fra skyerne. Jeg kan lide, hvordan du gør det, lige præcis ligesom du gør det. Jeg kan lide, hvordan du gør det, lige præcis ligesom du gør det. Jeg kan lide, hvordan du gør det, lige præcis ligesom du gør det. Jeg kan lide, hvordan du gør det, lige præcis ligesom du gør det. Fuh, du ejer jo selvfølgelig en BMW. Jeg ejer faktisk rigtig mange BMW'er. Er der en eneste af dine selvejede BMW'er, som kan gå igennem et lovligt syn nede i synshallen? Lige nu. Nu er her. Ikke om en bremseklods eller noget. Nej. Lige nu lige her. Nej. Godt. Er der nogen af dine BMW'er, der kan gå igennem lovligt syn? Hvis jeg siger ja, så er jeg så bedre. Du skal være ærlig jo. Så nej. Ingen eneste. Det var, kan jeg vide, om vi overhovedet kan finde en, der faktisk kan? Er der nogen af jer, der ejer en BMW? Det er det, vi ikke råd til. Nå, det kan jeg godt forstå. Det er sgu godt hyrt. Gammel lort, mand. Er der nogen af de BMW'er, der kan gå igennem lovlig syn lige nu lige her? Ja. Ja. Han min kan godt. Ja. Min kan slet ikke. Nej, din kan overhovedet ikke. Ja. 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 Hvad for noget? Hvad er det for noget? Vi er kommet lige nu. Nå, det er kæde her. Nå. Kan Opel gå igennem lovlig syn? Det var sandt. Er der nogen af dine BMW'er, der står i dit eget navn, som kan gå igennem lovlig syn lige nu lige her? Ja. Hvad for en? Ikke nogen. Godt. Damgaard, er der nogen af dine BMW'er, der kan gå igennem lovlig syn lige nu, lige her nede i synshallen? Ja, den sorte der, den kan jeg faktisk. Kan den? Ja, ikke. Det kan den. Den er godkendt med luftovervågning. Ja, men ikke med de dæk. Mine er da også godkendt med luftovervågning, men... Godt så. Ja. Det er nightmare. Surprise. Det er fordi, vi går sådan lidt og spørger folk, der har en BMW, om de kan gå igennem et lovligt syn lige nu, lige her. Ja. Hvad er det? Ja, sagtens. Sagtens? Nej, ja. Hvem kan ikke køre igennem? Også hvis vi kører den ned i synshallen hernede nu. Hvorfor du tager hende med? Hvor mange penge har du med ved siden af? Ikke nogen. Det er synsgebyr only. Tror lige, vi skulle have en hyggedag. Hvis jeg er blind? Fair point. Kan din BMW gå igennem et lovligt syn lige nu lige her, ned i synshallen? Ja. Også hvis vi kører den ned? Nej. Godt, der var den. Det var surprise, endnu en. Kan din BMW lige nu lige her gå ned igennem lovlig syn? Ja, selvfølgelig kan den det. Også hvis jeg kører den ned i synshallen? Nej. Godt så. Du ejer en BMW. Kan den lige nu lige her gå igennem lovlig syn ned i synshallen? Hvis politiet spørger sig, ja. Ja, det kan den. Hvis jeg kører den ned lige nu, går den så igennem? Det kan du tro, den ikke gør.
Der var en mere. Hvis jeg kører den ned, synes han lige nu, går den så igennem. Ja. Gør den overhovedet ikke. Surprise, surprise, endnu en. Er der nogen af dine BMW'er, der kan gå igennem et lovligt syn lige nu lige her? Den der. Også hvis jeg kører den ned, synes han lige nu. Alle mine BMW'er, dem. Alle mine BMW'er har halvandet over til syn lige nu. Jamen kan de, hvis jeg kører den ned lige nu? Den der kan du. Også med dit dæk. Hva? Også med dæk. Nej, godt, så kan den jo så også ikke. Nu kan jeg jo se, at du ejer en BMW, jo. Det gør jeg i hvert fald. Ja. Hvis jeg kører den ned i synshallen lige nu, går den så igennem helt lovligt? 100%. 110. I hvert fald jeg har hørt den her før, hvordan den siger knaller bang, og det er så bare løgn. Nu kan jeg se, at du ejer en BMW. Hvis du kører den her ned i synshallen lige nu, lige her, går den så igennem? Ja, det gør den. 100. Det var dæk på. Også med dæk. 100. Det var sandens. Det var sandens, mand. Hvis du kører ned i synshallen lige nu lige her, går den så igennem. Nej, det gør den godt nok ikke. Hold da kæft, hvad fanden sker der der, mand? Downforce, baby. Må jeg spørge dig om noget? Ja, hvad siger du? Hvis vi kører den her ned i synshallen lige nu og lige her, går den så igennem. Ja, ja. Ja, ja. Også med dækkene. Ja, ja. Hvis du vil tage det. Hvad er det, du har liggende der? Det er det her. Hvorfor ligger den der? Skal den ikke sidde på bilen? Det er federe, det der er bagved her. Det er federe, den der er derom. Ja, det kan den også syne. Ja, det var så et nej, kan vi så godt se. Er der nogen af jeres BMW'er, hvis jeg kører dem ned i synshallen lige nu, lige her, der går igennem syn? Ja, ja. Det gør den 100%. Begge to. Begge to. Det er løgn og latin. Det er løgn og latin. Fuldstændig løgn og latin. Fuld. Vi er bare løgt lige op i mærkassen, men det er helt sikkert. Jeg har den gå igennem lovlig syn lige nu lige her. Ja. Også hvis vi kører ned i synshallen. Ja. Lad os komme videre.